Kamera A kører, B kører, lyd kører. Hallo, Gudamashi. Cirkus. Klemme gut bilahtarvarput Berta Larsen tikilluarat. Reiner. Yes. Ullumik qatorsorput musikvideoliarnikuusaat Bertab taawalliaqqip. Suliarinera maannertunorsum eqqartoriulaaginnassuarput taavalu ilsuleernikunarsut tassani. Tavam yaqqi isiinnarpoq nalunginnassuarsi. Yaqqi familiortuuniku tassani. Så kan det isigaanni. Så er der sådan nummer aberration, chromatic aberration, der som linse mingane eller ram. Taavalu illut uani musikvideom sulersuimma. Qalipaa sortasami. Jeg malede de sorte hænder. Så for location. Tror mere min fokus var, hvordan Anders ansigt skulle være stillet. Ja. Sortlo. Så når kender ordene ind i sig, så nok så unge med den eksekutiv. Æstetikken i det, den del, var mere min fokus. Så kan jeg også huske, at nogle gange holdt lyset, hvor vi bare stod sådan her. Engel, så. Niblersuda soornam oqarpu kisimiingilatut. Kiam musikvideoon am takutisparsi kisimiingittor. Karakter qannertuunnaallan arlatu Inuttaasa appaa uanittor. Jeg tror mere det symboliserer ham selv i sin egen tanke. Grund til at det bare er en skygge, det er en skygge af sig selv af at man tror de negative tanker man har omkring sig selv. Og det er jo det Bjarne i virkeligheden symboliserer ham skyggen bag andre. Inutta den Bjarne. Ja. Første gang, da vi besøgte stedet, der kan jeg huske, at han synes, det var lidt ulækkert at gå rundt omkring, hvor jeg gik rundt som en lille barn. Jeg kan huske, han sagde, أخلاته بيلا نبحث ولا الله بيقول ده ولا شيء تخيل نقول بيسوي لا ينطق ولا تسافون نبحث ولا يو سنبحث نصبي يلومون ما ينقل ثم نلام تا قلادة أخسي قارنك واقم قحلت ميسي سوق على غدا سنتق في مخلوط بكني كمان تا ersiikuilluuqum karusuppallaarni kisaafilmiliorlut ааллартиккатсиуартигикками силлер нукаппиартагат мааюгусалаариарлутик сумитамаани тиуартиккалуттаарнут таналаани соқутигисаарутигиллатарлан ингиннарсиннааллатик кисаарусувиккалуарталлуни соқутигинагу анисситтарлут соо таам торраккамаас локейшнни марлуус пингасут марлу ja марлуппут уна эққартулааруссинааллугу налунгилаарпусталу яққиоқултуалаарникуугам қанунааллууннартигиникуунерсо Inderdagen qanmikitiusum fimilorpus. Qanmikitiinerso. Prøv at forestille dig en kollegieværelse. Dagmat. Ja. Giser inissaginnerulaarlani. Der var plads til en seng, bord og noget af hans DJ-udstyr. Ja. Så vi rykkede sengen op i kanten. Der hvor dobbeltsengen var, der var næsten ikke plads til at rykke rundt. Bisofisset er negitoar sølletik. Der rumortede jeg til inissanilaq. Ja. Kan nartiuasol. Tam inissagitisum 5 millioner. Ajungilaq. Tiuartiveriatta syyllumisiliinneq misilittarnerukingorna, det vil sige den første location. Der er en location, der havde lysten til at ville udføre den virkelig der. Ja. Og alt det fortvivlelse, vi havde, den forsvandt. Så det vil sige, der var ikke rigtig nogen forhindringer, man følte. Og alt de tanker, man havde, de var heroppe, og fordi man havde dem så meget op i hovedet, glemte man helt de forhindringer, der var rundt omkring. Der var det.
Tiortqavlor. Mm. Okay, der hun qullilersornera. Qanorun iliorpus. Uantorrappasappa kisiat ilumortuvik qulleeqqavarlupaaralutsigit assuungimaaseriarlu tavut nikorfallita su og der var øjeblikker, hvor vi grinte af Bjarne, fordi han bare stod tiortuqqallani. Akisiatorqavlor. Amma qalipata isumaqarpun. Okay. Appalaruittor tungajortorlu, det er jo Anders signaturfarver. Aha, Og fra starten af, der har vi den lyserøde farve, som repræsenterer den Ander er som musiker. De farver, han har. Amma illudanna, første location i mit illuanittor. Det her baggrund, det er jo lyserødt, som passer til hans cap. Okay. Så farven er blevet lavet meget med. Okay. Men også det sorte farve ved slutningen, der hvor han har læderjakke. En af der går at sige nu i cigarin når du så. Der var jo der går på gardinen i genera den skygge. De to, de har accepteret hinanden, så det vil sige, at han har accepteret sin egen. Okay. Ja. Der må vi at du må straffunerne sat du gange. Uko asset der går nemen takhani. Stakko uko. Ja. Tatanna ayna. Så det er sådan. Okay, nice. Der var det, jeg mener, det kun var Jaqi og Ander alene der. Jeg kan ikke huske, om Bjarne tog med. Vi ser meget ind og lidt bare under filmmiljøer. Ja. Bare med filmmiljøer, jeg tror, vi brugte 8-9 timer. Hvor vi lige skulle vende os til det og finde rytmen. Jeg tror, vi blev færdige 4:00 om morgenen. Jeg har faktisk et billede, hvor jeg står helt træt i bilen, fordi jeg gerne vil se, okay, jeg vil gerne se mig selv i fremtiden. Hvor hårdt var det, men man glemmer, hvor hårdt det har været, fordi man har haft det så sjovt, da man lavede den. Der var det. Okay, jeg begynder under nogle familier. Med den fedeste snorting, så jeg ikke lige, hvad man kalder. Jeg bare var unge med det. Det er sådan en stang, hvor man stiller kameraet, hvor den svinger rundt. Nu kender jeg ikke, hvad den hedder. Måske kan han svare på det. Jaqqisunana. Gimbal. Okay. Der er uafviseligt ikke besøggelok. Jeg er så tynd og spinkel, så sagde jeg kan godt klare det. Hvis det sådan noget, rejser basserier, hvis det ikke. Så ikke Okay. Så der finder man noget, okay, man skal bruge virkelig mange kræfter på at holde kameraet. Det kan godt være, at den er lille, den virker lille. Og det fede ved at lave musikvideo er, at du har frihed til. Du har rigtig meget frihed til at samle den sammen, som du gerne vil have det. Der er ikke en rigtig opskrift for at lave den. Din fantasi kan løbe lige så meget, den vil. Ja. I modsætning til, når man laver en filmklip, der skal du være meget struktureret over forbindelser mellem den ene til den anden punkt. Hvor man derimod i musikvideo, kan du lege med det så meget, du vil. Og det fede ved det er, at du kan følge rytmen måde og klippe den sammen med. Ja. Som jeg regner med, at Jaqi har gjort. De små detaljer. His attention for the details. Den er fed. Alright. Potaqonar subelarsinnaagavit. Muttaqoyo. Musikvideo takunikuunkussiut beskrivelse kanan liiga ikkutsorput taavalu tulliani takuliu.